For første gang i mange år lagde Blokhus Strand ikke plads til et stort Sankt Hansbål med flere tusinde tilskuere. På grund af coronasituationen var der kun plads til 150 biler i et lukket område til bilbingo med Peter Stram. Der mødte dog kun 75 biler op. Hver bil havde 5 plader. Sankt Hansbålet blev bygget på en flåde ude i Vesterhavet. Og heksen var lavet af børnene fra Hule Naturbørnehave. Beredskabet var klar, hvis noget skulle gå galt. Hver bil fik 5 plader til bingospillet ved indgangen. Og de kunne dytte i hornene, når der var bingo. Og vi spiller på øverste venstre plade 23. 23. Var det for hurtigt? 34. 34. Og det er 5 tal på en vandret række på den øverste venstre plade. 62. 62. Nummer 9. Nummer 9. 28. 28. Efter bingospillet besteg borgmester Mogens Christian Gade den opstillede kranlift på stranden. God aften alle sammen, og tak for invitationen til at være en del af denne lidt anderledes markering af Sankt Hans 2020. Helt overensstemmelse med de forholdsregler, der er angivet af sundhedsmyndighederne. Mogens Gade sluttede med at opfordre alle til at hjælpe til med at gøre Jammerbugt til et bedre sted at være. Du kan høre hele borgmesterens tale i video nummer 2 på denne Danmark, side. Jammerbugt og Blokhus et bedre sted at leve og være. For vi skal nemlig huske at tænke globalt og huske at handle lokalt. Og det skal vi, fordi det at gøre noget, det er så utrolig vigtigt. Netop fordi handling slår alt. Fortsat god Sankt Hans aften og god sommer, og tak for ordet. Tak for det. Og herfra skal der lyde en stor tak til Mogens Gade for en inspirerende Sankt Hans tale. Det er dejligt at høre, I var så vakse i bilerne til at klimpe et bifald afsted med hornene. Det næste, vi nu skal gøre, det er, efter at have lyttet til Mogens Christian Gade, så vil vi også efter gerne borgmester Mogens Gades tale, sang sangerinden Signe Olsen for til Midsommervisen. Først på P.E. Lange Møllers melodi, og til sidst på Shubiduas. Vi elsker vort land, når den senede jul tænder stjernen i træet med glans i hvert øje. Når om våren hver fugl over marken og strand lader stemmen til hilsene triller sig bøje. Vi synger din lov over vej over gade. Vi kranser dit navn når vor høst er i lade. Men den skønneste krans bliver dog din Sankte Hans. Den er bunden af sommerens hjerte, så varme, så glæde. Men den skønneste krans bliver dog din Sankte Hans. Den er bunden af sommerens hjerte, så varme, så glæde. Vi elsker vort land, men ved midsommer mere. Når hver sky over marken velsignelsen sender. Når her blomster er flest, og når kvæget i spand, gi
giver rigelig skatte til flittige hænder. Når ikke vi bløjer har vores tro. Også i år, som de foregående 33 år, var det Michael Krause, der tændte bålet. Denne gang på en tømmerflåde på havet. Dom til dans, på dit bud sangte hans. Ret som følet og lammet, der frit over ingen sig tumler. Der går ungdom til dans, på dit bud sangte hans. Ret som følet og lammet, der frit over ingen sig tumler. Vi elsker vort land, og med sværet i hånd skal der uden med fjerne berede os kende. Men mod ufredens ånd, over mark og over strand, vil vi bolle på færernes gravhøje tænde. Hver by har sin heks, og hvert sogn sine trolde. Dem vil vi fra livet med glædes blus holde. Vi vil fred her til lands, sangte hans, sangte hans. Den kan vindes, hvor hjerterne aldrig betvivlende kolde. Vi vil fred her til lands, sangte hans, sangte hans. Den kan vindes, hvor hjerterne aldrig betvivlende kolde. Tak til Signe for en fantastisk fremførelse. For en fantastisk fremførelse. En stemningsfuld og smuk, smuk, smuk aften ved stranden i Blokhus, midsommervisen. Bålet er tændt. Vi vil rigtig gerne opfordre jer til at nyde dette historiske øjeblik. Historisk på den måde, at aldrig har vi haft bål ude i havet i Blokhus før. Det har vi i aften. Det er lidt tillempet, men okay, det har vi. Vi vil rigtig gerne opfordre jer til at nyde bålet mest muligt. Så vil vi også rigtig gerne opfordre jer til at nyde nogle flere numre. Signe er ikke en hvem som helst, der er kommet og synge for jer i aften. Nyd stemningen. Signe vil synge lidt endnu. Vi har fået et præg om, at fjernsynet rigtig gerne vil sende en hilsen fra Blokhus også. Det vil de rigtig gerne ved 21.20-tiden. Og når vi har fået bekræftet, at den er gået igennem, så begynder vi at åbne for udkørsel. Men altså indtil da, rigtig god fornøjelse med stemningen og med at høre Signes numre og Signes musik. Værsgo, Signe. Jeg vil nu synge en sang, som handler om den fantastiske dejlige tid, vi har lige nu, især sådan aften som i aften, det er nemlig sangen om de lyse nætter. Nu kommer fuglene igen, og lyset vælter pludselig ind. De kommer gennem alle sprækker og lysene, der er tilbage. Alt hvad der rørte sig blev gemt. Da du var rejst, var det så nemt. Men hjertet ved godt, hvad det ønsker sig, at pynte sig for dig. Du er tilbage, du er hos mig.
verden vælter pludselig ind med parasoller og sandaler, bølger og maler alt det sand. Jeg havde huset fuld af vind og nye frugter båret ind, men hjertet ved godt, hvad de ønsker sig, at pynte sig for dig. Du er tilbage, du er hos mig. Du er tilbage med varme dag, du er hos mig.